Ja. Jo. Hvad er det? Hvad er det? Det er vist din blyant. Hov. Hov. Hvad sker der her? Så det er dem, der har været med til det. Og ikke flere. Ikke Rasmus. Så skal du filme hen til dig selv. Nej. Så skal vi se, hvor vi smider den. Ja. Hvor må den ender? Det er at skattejagten begynder. Når Penny engang har fået luftet den op. Den er regnbuen. Og vi går lige den anden vej. Så. Ja, går vi mod den vej eller den vej? Det finder ud af, for nu pauser vi lige, og så skal du finde ud af, hvor det er. Vi ses om lidt. Yes. Der ligger en stump. Og det gør der også der. Så kan du hente den den dag, Så kan du hente den dag, vi viser dig Det er mega videoen. hårdt her. Ja. Og den får du at se. Hvad er det? Ja, det ved jeg ikke. En gang vi er sammen. Nå, farvel. I morgen måske.